Ej, jeg ligner en eller anden flæsket kylling her. Prøv at se min hånd. Det er også der ud over. Jeg gør lige sådan her, fordi så ser jeg tyndere ud. Ej, jeg har skåret to steder. Og så var det, at vi lige købte en is. Hvad laver du? Vent, der går tid. Hvor der er vilje, er der vej. Ja, der var ikke så meget vej der. Fuck jer alle sammen. Hvorfor filmer du? Jeg troede, det var et billede. Ja, jeg troede fucking også, det var et billede, mand. Thank you.